Så er vi i Reuterstraße i Berlin. Nu ser vi, hvad telefonen siger, hvis man pakker den helt perfekt. Fint rundt i kanten. Det er et rigtig fint møntvaskeri med Nyborg-maskiner over det hele. Nej, ikke Electrolux-maskiner. Nyborg. Fint betalingspanel. Koster 50 cent på en telefon. Så er vi klar. Tryk på start. Ej, det går ikke da. Den stoppede selv, gjorde den ikke? Jo. Ja. Jeg tror ikke, det var pakket ordentligt. Så ved vi, at den ikke stopper selv. Den stopper selv ved fejlpakken. Den stoppede jo af sig selv, ikke? Nej, det tror jeg ikke, den gjorde. Ja, du trykker ikke på stop, gjorde du? Nej. Nej, så stopper den jo selv, jo. Så sådan er det. Så ved vi det. Det var Reuterstraße i Berlin. Tak for denne gang.